Once upon a time. I denne øvelse stiller vi eleverne i to rækker. Den ene række har bolden. De to forreste elever løber mod baglinjen, samtidig med at de afleverer til hinanden. De venter op ved baglinjen. Når alle i rækken har været igennem, kan man gentage øvelsen. Denne øvelse kan også laves som en stafet.